Hey, hey, alle sammen, det er den Mandiel her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video lige her på min kanal. Oh yeah, baby. Det syn, der møder os nu, det er muligvis noget, der kommer til at dele vandene super meget. Det er fordi, vi i dag spiller Roblox, og vi spiller Pet Simulator. Og det første, vi skal gøre her, det er, at vi skal vælge mellem en hund eller en kat. Allerede her, så er vi jo fuldstændig delt. Vandene er delt, og folk ved ikke, hvad de skal hælde til. Altså, jeg har en kat, så jeg tager en kat. Jeg skal kalde den Ariel. Vi kalder den Ariel. Yes, vi har nu Ariel. Jeg kan også godt lide hunden, passer mig fint at have en kat her. Det er dejligt. Hey, kan du spise den der, Ariel? Kan du spise den mønt, eller hvad skal vi? Lad os prøve at se. Der må være noget, der ligesom fortæller, hvad vi skal. Vi skal have nogle mønter i hvert fald. Det er hunden ret pænt. Lad os prøve at se. Hvis vi joiner gruppen, så får vi et gratis ninja pet. Oh. Okay. Men jeg tænker, at det er okay. Hvordan spiller vi det her? Lad os prøve at se her. Okay, Ariel. Saml lige den der op. Saml den mønt op der. Kom så, Ariel. Sindssygt god til det der, mand. Okay, Ariel. Så okay, prøv at se her, mand. Så 30 sekunder tæller den ned, så får vi den der. Så får vi den der mønt. Eller hvad sker der, mand? Så skal jeg bare stå her og lave ingenting. My pets. Og vi kan upgrade. Cool. Bliver du level op der, eller hvad? Gå lige over op den der. Gå lige over op den der og vise, hvem der er boss her. Premium shop. Så kan vi få alle mulige ting her. Cool. En lava zebra. Okay, der er en, der koster 8.000 Robux. Damn. Ja, fair nok. Vi skal finde ud af, hvad vi kan med de her mønter. Nu samler du lige noget mere, Ariel. Og så går vi lige over og kigger på, hvad filen vi kan få ud af det her. Der fik du en XP der, lad os prøve at se. My Pets. Så er du blevet level up. Så kan vi vælge i Agility Coin Collection. Du skal være meget bedre til at samle mønter. Okay. Lad os se. Sådan, vi har 275 moneters. Så kan vi købe nogle, så kan vi købe æg. Prøv at se nogle vilde æg. Ej, det er vi så meget nødt til at finde ud af. Ej, prøv at se, nu kommer du lige her. Kan vi få flere kæledyr, eller skal vi opgradere dig? Det er sådan lige det. Nu går du derover. Nu skal vi bare have den her. Lad os prøve at se. Coin collection, sindssygt godt lavet. Skal vi tage en stor mønt? Tag en stor mønt derovre, min ven. Tag en stor mønt. Ja. Oh yes. Prøv lige at se, hvordan Ariel bare gør. Og der er nogen, der er helt vildt mange. De må have købt den der. Det er altså ikke helt dumt. Det skal jeg jo lige finde ud af. Premium shop. Det er altså ikke dumt, det her. Ej, prøv lige at se det her, mand. For fint der også. Baby. Det ser godt ud, det der. Hallo, mand. Alle de her coins, dem skal du bare have, mand. Skal dem alle sammen. Vi skal dem alle sammen. Vi skal have 200 coins. Der fik jeg 12 coins. Okay, tag de store coins her. Dem kan vi godt lide. Der er nogen, der er stablet om på den. Prøv at se den der. Den er totalt stablet, mand. My pets. Upgrade. Så skal vi have nogle flere point. Okay, så agility, det er nok, hvor hurtigt det bevæger sig, og coin collection, det er, hvor hurtigt de samler mønterne op. Oh yes. Sindssygt godt lavet det der, Ariel. Det er jo ligesom den der op også. Vi skal have masser af mønter. Masser af mønter. Prima. VIP. Hvad får vi, hvis vi køber VIP? Lad os prøve at se her. Det står der ikke noget om. 100 max level pets. Så får vi 100 pets, eller hvad? Det lyder lidt vildt. Upgrade points. Så får vi hurtigt upgrade points. Hvad med den her? 7 pets. Får vi så 7 pets på, hvis vi køber den? Okay, det må vi lige finde ud af, hvordan det virker. Vi skal i hvert fald have nogle flere moneters. Det er 100 p. Det er godt være, vi skal join den der gruppe for at få den der pet der. Det virker da som om, det kunne være en meget god deal. Lad os prøve at se her. Det kan vi lige gøre. Lad os se. Den her over. Free pet. Har du det free pet? Ej, du har en gris. Okay. Lad os se her. John Group. Så kan vi få et free pet. Okay. Lad mig lige gøre det. Okay, vi er inde igen. Og prøv at se her. My pets. Så har vi fået den her. Det kan vi take out. Sådan der, mand. Jeg level up. Lad os lige se. Vi skal lige have noget i coin collection. Yes, sir. Så nu har vi den der ninja mønt der. Hvad er den der ninja ting her? Kan du ikke også hjælpe med den? Kan du så tage den, Ariel? Sådan der, mand. Eller kan I tage den samme? I kan hjælpe. I kan tage den samme. Så kan det gå meget hurtigt. Prøv at se, hvor hurtigt I er nu. To pets, mand. Så er der altså bare moneters. Kan I lige tage den der? Sådan der. Det er sindssygt godt, det der. Ej, kan Så er der Ariel og ninja hoodie mutti butti. Hoodie mutti butti. Okay, lad os se. Den næste mønt, jeg skal... den der over, den skal jeg.
Kan I lige tage dem, James? Så går vi lige herover. Vi skal have masser af mønter, fordi vi skal have købt nogle flere pets. Og den der, den ser vild ud. 25.000 coins, så vi kom derind. Det skal vi da også have. Get close to buy. Vi har ikke 25.000. Men nu samler I lige den der. Okay, det tager relativt lang tid. Damn! Jeg har to pets, og det tager lang tid. Okay. Den har en rarity på 1,5. Ja, vores startpet har selvfølgelig ikke en rarity på noget som helst. Hey. Op. Gå lige væk. Hey. Au. Tisser på det pet der. Hader dig. Tog min penge. Jeg ved ikke, var det godt for mig, eller hvad? Så har vi lige noget coin collection her. Det er, hvad med den her? Hvad nu hvis den? Skal vi prøve at putte noget agility på den? Var ikke fordi, man sådan følte, det var meget bedre, vel? Næh, jeg ved ikke. Jeg synes ikke, det var fordi, det var meget bedre, men altså, det er da rigtig fint. Sådan der. Okay, nu går vi over. Vi skal have... Skynd dig lige om. Vi skal have de store mønter herovre, ikke? Den store her. De der. Det er dem, jeg ønsker mig. Først skal jeg have dem herovre. Der skal jeg dem her. Kom så. Skal jeg dem her. Hallo, hold lige din hamster væk. Hallo, din hamster skal væk herfra. Det er aliens. Det er aliens mønter, de her. Aliens mønter. Jesus Christ, man. Det er aliens mønter. Du skal ikke stå fordi din hamster væk. Okay, så vi hjælper sig. Okay. Vi hjælper sig åbenbart. Sådan er det. Det er Mundbjerg 2608. Mundbjerg og mig, vi deler lige den her stak mønter her. Fordi det kan vi godt lide. Det er vores yndlingsbeskæftigelse. Og så skal vi have... Så går vi lige derovre af, ikke? Det er sindssygt godt, det der! Hallo, så tager vi dem her. Prøv at se her, Legacy. Nu hjælper jeg dig lige med den her, ikke? Det bliver jeg også glad for. Sådan her. Hjælper jeg også lige med den der, ikke? Det er det mindste, jeg kan gøre. Lige at tage alle dine penge, ikke? Den her skal vi også have... Lad os prøve at se her. Vi skal have Coin Collection. Skal være helt vildt god til at samle mønter, ikke? Det er det bedste, jeg ved. Masser af mønter. Vi skal også hjælpe Legacy derovre, fordi vi skal have nogle mønter derovre også, mand. Vi skal have 200 mønter, så vi kan få et nyt pet, altså. Det er 250 mønter, vi skal bruge. Så vi kan få et nyt pet! Skal vi da have? Gå lige derovre, champs. Gå lige derovre. Sådan der. Jeg tror, vi kan... Ariel og Ninja Hamster. Ninja... Big Mascot. Jeg tror, vi kalder dig Ninja Hamster, ja, ikke? Ja, det er rigtigt, Laura. Ninja Hamster. Ninja Hamster. Okay. Sindssygt godt lavet. Ninja Hamster og Ariel, de går bare amok. Lad os prøve at tage her. Foto. Du tager bite, Mundbjerg. Så sætter jeg lige... Skal lige over den der. Fedt, mand. Mundbjerg, skal du lige hjælpe med den her, eller hvad? Der er en skatkist derovre. Der er en skatkist. Hey, James, der er en skatkist derovre. Er der ikke andre af mig, der er interesseret i den? Jesus Christ, mand. Er der ingen andre, der vil have den der? Det forstår jeg ikke. Mundbjerg, der er en skatkist derovre. Skattekist? Hallo? Kom så, mand. Hjælp lige med at samle den her skattekist op, altså. Jamen, du skal da lige hjælpe. Det er rigtig lavet. Hjælp lige med den skattekist der. Jeg tror, at Laura lige skal have lidt opmærksomhed. Så vi tager lige den her. Vi tager lige den her, mens. Sådan der. Nu er vi der næsten. Vi er 5 pets lige nu, der er i gang med at tage den her kist. Lad os prøve at se, hvor mange monitas vi får. Jeg håber, jeg får nok til, at jeg kan købe 2 pets. Det er mega nice. Prøv at se her. Så kører vi. Kom så. Yes! Vi har 1000 monetas nu. 1000 monetas, mand. Det er sindssygt. Nu skal vi lige prøve at sætte dig en kist med derovre. I kan lige gå i gang med at tage den her. Lad os prøve at se, hvad vi kan købe nu. Jeg har 1700, så vi kan købe nogle af dem der. Lad os prøve. Yes. Så nu har vi købt et normalt æg. Hvad får vi her? Der får vi en... Får vi en gris, eller hvad? Det er et lam. Okay, vi har fået et lam. Okay, den er god til at samle mønter. Okay. Lad os købe nogle flere, fordi så bliver vi meget bedre til at samle mønter. Der, yes. Vi køber flere. Jeg skal have rigtig mange, mand. Jeg skal have sindssygt mange. Vi fik en kat mere. Jeg er ligeglad. Jeg skal bare have masser af mønter. Jeg har 5 pets nu. Jeg har 6 pets. I don't even know. Lad os prøve at se. Aha. Okay, den der skal vi have ud. Og skal vi have... Kan vi have flere ud? Jeg kan kun have 3 pets. Okay. Kan jeg... Nå, jeg... Den er hurtig. Aha, det er en hund. Okay, lad os se. Den her kat, den opgraderer vi. Det er Ariel. Du skal bare være god til at samle mønter. Og den her, du skal også være god til at samle mønter. Jeg er ligeglad med, om de er hurtige eller langsomme. De skal bare være god til at samle mønter. Okay. Prøv lige at se den dernede.
kan jeg lige hjælpe med den der, vi skal have 3 kæledyr på den der. 100p, vi skal have 3 kæledyr på den der. Spørgsmålet er, om vi skal købe, så vi kan have flere kæledyr. Hvis vi køber den der, så kan vi have 7 pets. Vi skal da have, så vi kan have 7 pets, skal vi ikke? Jeg tænker, det kunne være meget sjovt. Sådan der. Så kan jeg tage alle mine pets på, nemlig. Kom så, vi skal have dem alle sammen, mand. 100p, mand. Kom så. Yes, sådan der, yes. Det er mig, der takker her, for jeg skal bare have dyr på. Sådan der, take out. Aha. Check out. Yes. Alle mine dyr her nu. Jeg har en, der ikke hjælper. Sådan der. Vi skal altså bare hjælpe til med den her, fordi der er 18 pets på den her. Prøv at se, det er en kæmpe kist, mand. Sindssyg kist. Jeg håber, jeg får her mange levels for det her. Oh yes. Oh yes. Alien Gaming. Alien Gaming skal have monitors. Alien Gaming skal have monitors. Prøv lige at se her. Det bliver godt. Altså, der er et stykke tid til, den er færdig, må man sige. Der kan vi lige grænske shoppen her engang. 2 gange XP. 100 max pets. 7 pets equipped. Jeg ved ikke, om max pets, det er bare så mange pets, man kan have i sin box, måske. Det tror jeg faktisk, det er. Det tror jeg faktisk, det er. Og her har vi 2 gange coins. Jeg ved ikke rigtig, om der er andet, der er behov for end den der. Det kunne selvfølgelig være meget sjovt at have nogle af de her pets på et tidspunkt. Den her, den giver 10. Dragen kan samle 10 mønter. Okay, lava zebraen, den er hurtig. Lava zebraen. Og en drag. Ja, okay. Det er meget sjovt. Det er godt, at vi skal købe den på et tidspunkt. I kan jo skrive ned i kommentarfeltet, om det er nogen, vi skal prøve at tjekke ud på et tidspunkt. Jeg køber ikke den der til 8.000. Den er fuldstændig... Det er altså for meget. Det er for meget. Alt for meget, hvis I spørger mig. Okay. Men vi kan godt runde det der imens. Ja, 100p, mand. 100p, vi kan runde det der imens. Jamen altså, det skal nok blive godt, det her. Prøv at se her. Den her kist, vi lader den bare lige stå, og så kommer vi tilbage lige snart, den er med at være done. Oh, vi fik den, mander. Vi fik den. Vi har 4.000 mønter. Vi har 4.000 mønter. Okay, hvad kan vi købe nu? Vi kan købe en af dem til 2.500. Oh, yes. Oh, yes. Hvad får vi her? Vi fik en sød kattebasse. Så den, vi har fået, det er en hvid kat, og den starter med at have 8 af de her ting. Okay, vi tager den out. Sådan der. Og de andre her, dem kan vi upgrade nu. Jeg tænker, vi skal have nogle... Den her skal være lidt hurtigere nu. Den her skal måske... Vi upgrader også lige den. Skal være bedre til at collecte. Så nu har vi altså flere, der er bedre til at collecte her. Åh, baby. Nu kan vi altså virkelig samle mønter. Nå, lad os prøve alle de her fede dyr. Lad os prøve at se her. Hvis vi nu samler dem her. Hvem er det, der går og piver sådan? Okay, det går hurtigt nu. Damn, det går hurtigt. Hvad med dem der? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Har vi 6 eller 7 af de her? Lad os prøve at se. I don't even know. Vi kunne godt bruge, at de var lidt hurtigere, faktisk. Fordi ham der, Saiso 2007, han tog alle pengene, mand. Saiso, mand. Du må ikke tage alle pengene, mand. Jesus Christ. Det vi kunne gøre, var, at vi kunne købe 25.000 coins. Hvad koster 25.000 coins? Så kan vi købe adgang derind til. Åh, endelig. Den der år. Vi skal have den der. Så hjælper I bare nu, ikke? Hov, er der en, der har en bæver? Du har en... Eller er det et næbdyr? Jeg vil også have et næbdyr. Prøv at se, nu kommer mine dyr. Og det er en... Jo, de er alle sammen på. Er de ikke? I don't know. Det finder vi ud af. Der er en der. Sindssygt godt. Jeg vil også have sådan en der, mand. Jeg vil også have sådan en fed bæver, altså. Jeg vil ikke købe adgang derind til. Det koster 25.000. Der kan man få lidt flere penge. Okay, der fik vi altså 2.000 monetas. Nu har vi 2.000 monetas. Er nogen, der level op? Du er level op. Okay. Kan du ikke være... Skal nogen, der er hurtigere? Hurtigere! Lad os prøve at se her. Hvad koster 25.000 coins? Lad os se. Jeg vil bare gerne kunne gå lidt sådan i fred derinde. Jeg skal købe 2 gange af de der. Hvad koster det? Okay, det vil jeg gerne. Det vil jeg faktisk gerne. Jeg bruger det kun på at komme derind. Så må vi sådan lidt se, om det er en stor fordel. Okay, lad os prøve at se her. Nu går vi ind her. 25.000 coins. Så skal vi lige ind og kigge. Det er mest fordi, det kan godt være ret svært at få penge herinde, synes jeg. Fordi alle de andre, de er totalt hurtige. Og jeg har kun sådan langsomt dyr. Så nu prøver vi at gå herind og kigge. Get close to buy. Åh, ja, ja. Nu går jeg hen og køber. Åh, der er også skattekister derinde. Det skal vi da have. E. Ja, ja. 100p. Så har vi købt dem. Kom så, venner. Så skal vi have en med samle. Så skal vi samle monetas. Åh, skal vi ikke samle den derovre? Og den er væk, eller hvad? Okay. Prøv lige at se her, hvor hurtigt det går. Du er rimelig hurtig. Du er sådan semi-hurtig. Kom så alle sammen. Så samler vi de her penge, mand. Nu skal vi have mega mange monetas. Så jeg kan skifte ud med endnu bedre dyr, eller opgradere jer. Finder vi ud af. 6-7 pets. Har jeg 7 pets? Ja, det må jeg jo have. Sådan, drenge og piger. Prøv at se her.
så vi sagde dem herinde, så bliver der bare samlet vilde monesis nu. Næste gang er der 400.000 coins, mand. 400.000 coins for at komme derind. Åh, det er sikkert også totalt sejt derinde. Det bliver jeg glad for. Åh, ja. Gerne den skatkiste derovre. Jeg håber virkelig meget, at der er masser af penge i det her. Nu må vi prøve at se. Det er jo lidt et risk at købe så mange penge, og så bruge dem på det, i stedet for at bruge dem på dyr. Åh, ja. I stedet for at bruge dem på dyr, mand. Lad os prøve at se. Kom nu, mand. Jeg skal slage den nemme i gang, mand. Kom nu. Så vil jeg altså være der. Vi har næsten det her. Lad os prøve at se. Kom så, dyr. Samle lidt hurtigere, mand. Samle nogle hurtigere penge til papper. Lad os prøve at se, hvor mange penge får ud af det her. 1000. 1000. Det var ikke særlig meget, men de blev løbet op i hvert fald. Så kan I samle de der. Okay, det er så rimelig langt til at samle de her. Kan man ikke gøre et eller andet, så det bare... Så alle bare samler det der. Kom nu, mand. Samle nu. Nå, lad os prøve at se her. De er alle sammen løbet op. Nu skal vi altså bare lære at samle mønter herinde. Yes. Lad os se. Coin collection. Gør ikke noget, de er langsomme herinde, for der er ikke så mange om budet. Sådan der. Lige nu har vi 2474. Nu har vi 2600. Lad os prøve at se. Kom så, James. Så samler vi den mønt til papper der. Samler vi den mønt der. Åh, så er jeg level op igen. Ja, ja. Åh, ja. Men det er pick-up speed. Jeg troede, det der var bevægelse. Coin collection. Jeg er meget i tvivl om, hvad den der reelt gør så. Jeg går med min første altså, jeg tror bare, det er, hvor hurtigt det bevæger sig. For der er nogen, der bevæger sig rigtig hurtigt, nemlig. Så er jeg level op igen, eller hvad? Lad os prøve at gå ned og købe nogle sådan rigtig godt pet der. Skal vi ikke lige tage den der kiste der? Den der kiste skal vi også lige have. Vi skal lige hjælpe med den kiste her. Kom så, pets. Kom så, I skal hjælpe Los Elias med at få nogle monetas, mand. Nogle monetas lige ned i lommen. Kom så. Åh, den bæver der. Eller det næbdyr der. Jeg vil have den der næbdyr. Jeg skal have det næbdyr, mand. 100 B, jeg skal have det næbdyr der. Okay, nu samler vi altså bare den her, fordi det skal bare gå så hurtigt. Men med det der har sådan frækt næbdyr der. Frækt zebra næbdyr. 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 Okay, vi skal altså over og købe et vildt æg nu. Lad os se, vi køber det her æg. Kom så. Så satser vi på at få noget rigtig lækkert. Lad os prøve at se. En kanin, tror jeg. Er den god? Den er meget hurtig. Check out. Så har jeg taget den ud. Har vi en meget hurtig kanin lige nu. Fedt, mander. Lad os lige prøve at se, hvor hurtig den er. Ja, meget måske at overdrive, men den er i hvert fald hurtigere end de andre. Det er da 100 p. Sådan der, kanin. Det er skide godt, det der. Så napper vi bare lige de mønter der foran alle de andre. Så kan vi lige sige, at jeg hører, det er vores mønter, det der. Sindssygt godt, mand. Hvem var det, der blev lavet op der? Det var 9'en. Jeg tror, mit kamera er overophedet lige nu. Det bliver ved med at stoppe. Så vi kører bare videre uden kamera. Det er også fint nok. Vi må prøve at se her, hvordan det kommer til at virke. Lad os se en gang. Hvad hvis vi tager nogle af kisterne herinde? Kan vi tage dem? Lad os prøve at se her. Hvor hurtigt går det med kisterne? Jeg skal beklage, det her afsnit det bliver lidt tosset. Det er fordi, jeg har haft Laura inde i kontoret. Min kone har ikke sovet så godt i nat. Så jeg tænkte, jeg vil lige tage Laura inde i kontoret. Hun lå alligevel bare slumret lidt. Så det kunne vi måske få til at fungere det hele. Men ja, så er det det. Altså, vi skal samle den der. Alle 8 pets skal samle den der. Så jeg hele tiden lige skulle kigge lidt til Laura under optagelserne. Nu har vi været i gang så længe, at mit kamera det er sådan lidt overophedet. Så ja, det er... Så det er... Nu prøver vi at kigge her. Det her, det kommer til at tage konge lang tid. Damn! Hvad hvis vi køber et premium pet her? Lad os prøve at se. Den der samler 10. Den der samler 125. Den der samler 110. Okay, så den der... Hvad hvis vi køber en electric slime? Lad os prøve at se. Electric slime. Prøv lige at købe den. Lad os se her. Electric slime, take out. Hvis vi så tager, hvad for en af det dårligste pet? Jeg tror muligvis det er den her. Put back. Tager vi den der, take out. Hvor hurtigt går det så? Hallo, electric slime, så er det nu. Det går meget hurtigere, men hvad hvis vi
Ja, ja, det skal nok, gå. Der er 16 pets på lige nu. Noget siger mig, at det ikke kører, som det skal. Vi kan lige prøve at vente et øjeblik, og så se, hvad den rent faktisk siger. Sådan der, mand! Nu har vi 100.000 mønter, fordi vi tog den her kist. Wow, 100.000, mand. Nu skal vi over købe noget. Vi skal over købe nogle ting nu. Det bliver sindssygt fedt, det her. Det håber jeg, det gør. Den der også ser ud til at være bugget. 100.000 for en kist. Vi fik i hvert fald virkelig mange penge. Nu kan jeg prøve at købe ting. Jeg ved ikke, om det er på grund af den der electric slime, eller hvad det er. I don't know. Den er i hvert fald... Se, den kan følge med mig. Det kan de andre ikke. Den er sindssygt, den her. Hvor hurtig er det, den er? Okay, den har 200 speed. Og den er... Level 22. Okay. Prøv lige at pumpe coin collection her. Okay, okay. Very, very nice. Vi behøver vel ikke andre end den, sådan her lige her nu. Nå, men lad os se, vi har 100.000. Hvad for nogle æg kan vi få for 100.000? Okay, vi kan købe det her. Det skal jeg have. Åh, her. Åh, vi har fået næbdyr. Åh, oh, yes. Lad os lige se. Vi skal sige farvel til den der. Put back. Take out. Åh, ja. Fedt, mand. Super nice. Vi kan købe en mere af de her. Lad os prøve det. Køber lige en mere af de her. Åh, ja. Kom så. Et næbdyr mere. Åh. Oh, så siger vi farvel til den der. Ah, vent. Lad os lige prøve at se. Den der. Hunden der. Den siger vi farvel til. Og så tager vi... Take out. Næbdyr. Sådan der. Nu er jeg altså vilde. Prøv lige at se her. Damn. Nu kan vi altså bare flække de mønter der. Flæk lige det der, tak. Åh, prøv lige at se, hvor hurtigt den er. Okay, den er fuldstændig sindssygt, den slip der. Damn. Jeg er ret vild med slipen. Kom så, slip. Hent den der til, pappa. Damn, prøv lige at se den slip, mand. Den er jo alt for OP. Og lad os prøve at gøre det og tage nogle større mønter herinde. Lad os se. Aha. Okay. Vi skal have den der. Hvor hurtigt samler den der? Lad os prøve at se. Mhm. Der kommer stadig nogle dyr. Kom så alle sammen. Vi skal samle den der. Vi skal have penge til papa. Penge til papa, mand. Oh ja, så er vi 22.000 der. Skal vi prøve at tage sådan en kiste igen? Lad os prøve at se, hvor hurtigt vi kan gøre det, mand. Ja, vi skal have nogle vilde æg, der bliver. Okay, nu får vi den. Prøv at se her, nu får vi den. Og 163.000 monetas. Var det ikke 100... et eller andet, vi skulle bruge? Var det 145? Åh, oh, den der skal vi have. Skynd dig lige hen og hjælp med den der. Der skal vi også have nogle monetas derfra. Okay, baby. Vi skal altså også hjælpe med en stor kiste derinde. Det er 100 B. Det kan være, vi kan købe et eller andet fuldstændig sindssygt æg her til sidst. Det håber jeg lidt, vi kan. Det vil være for vildt. Lad os se, hvor langt er de med den kiste der? Lad os se. Åh. Oh. Okay, det er faktisk ikke, så galt. Nice, nice. Jeg tror faktisk, altså... For at være helt ærlig, jeg tror, jeg sætter sådan de langsomme pets tilbage her. Og beholder alle de nye pets, jeg køber. Put back. Fordi der er ikke rigtig, hvad skal man sige... Jeg har ikke så meget behov for det mere. De tre her kan snilt klare det. Får lige noget mere agility. Jeg ved ikke, om man skal gemme de her, eller hvad man skal. Nu bruger vi dem bare. Jeg har ikke så meget forstand på det. Coin collection får du lige noget mere af. Og det gør du også, min ven. Coin collection. Der. Fed mander. Lad os prøve at se, hvor mange penge vi får det her. Jeg håber, vi kommer over 200.000, så vi kan købe et super fedt æg, altså. Okay, vi har så 1 million nu. Okay. Jamen, så køber vi da bare noget sindssygt herinde. Lad os prøve at se. 1 million. Det er fuldstændig sindssygt. Jamen, er på grund af den der. Den er fuldstændig slukket oven i roen. Jeg siger det bare. Okay, lad os se her. Hvad kan vi købe her? 400.000. Åh, vi kan købe et æg til 400.000. Skal vi købe et æg til 400.000? Vi gør det. Køber et æg til 400.000. Åh. Oh. Yes. En cheater. Nice! En cheater! Vi kan rent faktisk købe en mere? Spørgsmålet er, om det er klogt, fordi vi kan låse op til det næste område.
I don't even know. Det kan vi finde ud af. Venner, hvis I kunne lide det her pet simulator, kan vi vise det super nemt. Bare fyr et like og en tød kommentar, så skal Jens gerne lave noget mere. Ellers er ikke så meget at sige, at vi forhåbentlig ses i en anden super fed video, hvor webcamet ikke går ud. Oh yeah, baby.